folkens, vi er tilbage. Oh yeah. Og vi skal lige have plads til noget workbenchy. Inde. Sådan. Og vandulave. Kom noget. Få en protopille i. Så kom med den. Kom nu med nogen. Her er lidt træ, du kan lave pinden af. Og ja, det her det er mine episode 2. Den anden er ikke særlig meget. Det var bare farming. Farming. Her kan vi lige tage det, vi hurtigt finder hernede. Har du noget jern? Noget jern? Nej, jeg har jo sagt, at vi har brugt det hele. På armor. Sagde jeg i den sidste mine episode. Og vi graver bare. Så kommer jeg til at grave med hånden. What? Jeg er egentlig imponeret over, at man kan høre tordenvejret så langt ned under jorden. Det er jo hyggeligt. Det er spag. Det er mega lav. Jeg kan ikke lide torden. Nå, stakkels dig, lille pus. That's so spooky. Alle vil have gravel. Også. Nu kan vi få en iron pickaxe. Jo, jeg kan lide. Diamond! Spag. Grav dem ud, grav dem ud. Jeg fatter, ja. Det var faktisk kun Jonas skyld. Show pro. Jeg tror faktisk kun, der er 3. Nej, der er 4, tror jeg. Ja. Nej, ved I hvad, der er... Jo, der er 4. 4 Nej, det var ikke mange. Det er ikke nok til mig. Så kan du få lavet let's play, altså. Nej, det er sgu dejligt. Let's play også. Jeg går ned og onanerer på det. Ha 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 ha. Tal ordentligt. Og smider en læbus ud over det. Nå, det er fint. De er der. Ja, skide. Jeg er snart klar til Jeg håber lige redstone, det du altid har forladt. Fordi du ikke har nogen jernhakke. Jeg skal lige til at sige. Det giver dejligt meget XP. Mens du har en Ja. det er sgu på tide, vi fandt. Ja, nu har vi gravet en del hernede. Uden at have noget held. Der er ikke meget held i sprøjten. Nej. Undskyld, der ligger sådan lidt ben over det hele dernede. Ja, ja. Skidt. Når Kriller skal, så skal han. Ja, ja. Jeg er hurtigere end dig. Jeg er sulten, så jeg kan ikke. Og bare droppet lapis og alt muligt. Det er jo med B. Din abe. Du skal ikke tage min XP. Fik du noget af den? Fire de er. Put den op i kisten. Vi skal have en diamant, for vi får en charting. Ups.
Ikke noget. Jeg skal bare dække det der hul til. Så er gravs. Bruger du din egen? Sikkert. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er bare hurtigere end dig. Guld. Guld. Guld, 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 guld. Styr din lyd. Eller du skulle høre, at det går nej til fodbold. Du skulle høre, Grotte. at Adam han kaster en bold, ikke? Ja. Se. Og du har bare sådan kastet et halvt meter. Okay. Så. Så var det en dog. Han er. Der er en ting, der er sikkert. Det her vand her, det skal fjernes. Føj for satan, det er grimt. Tal pænt. Føj for. Det er grimt. Lad være! Dumme vand. Hvad er for noget lava? Lava! Men det er for langt op til, der kan være dia. Vi er helt oppe på lag 35. Kom ned, mand. Men jeg skal lige undersøge det her. Der kan være masser af jern og sådan noget. Jeg har fundet en grotte i en lille grotte, men jeg har ingen fakler også. Jeg glemte spanden med den. Jeg har fundet guld og en kæmpe creeper. Den er sgu hyggelig. Jona, help me. Help me. Nope. Help me. Jeg har fundet en, hvor der er guld. Det har du måske ikke. Og den anden på de der lag 12. For den går nedad til en lavabøl. Fedt. Ja, fedt mand. Hvorhenne? Skru op her. Tag den der blok, og så op. Jamen, råd til at passe på. Nå, der er en creeper. Skal jeg så hen? Din hen. Jeg kunne nu godt... Creeper! Creeper! Kæmpe lidt. Ja, det gør jeg. Styr. Bang! Bang! Lefis! Monster spawner og dia! Spøg. Ja, og der lagde lava ud over dia. Det er næst. Ja, så siger jeg det. Zombie spawner. En zombie. Ved du hvad, folk? Hvis vi cutter episoden her, og så optager vi en mere.